Velkommen til middagsudgaven af Køge Gymnasiums helt egen koloss af en KG News, Køge Gymnasium News, nyheder på gymnasiet. Klokken er 12.01. Solen står højt på Nyhederne er friske og og jeg er 2 4.G'ere har efter sigende stadigvæk ikke afleveret deres eksemplarer af grund til historien fra kold til globalisering. Bibliotekar Preben Star Deluxe holder efter sigende 2 eksemplarer af Right Away som gidsel nede i bogkælderen, mens en blodhøjt blæser med Deep Purple ud af bogkælderens højtalere efter sigende som en trussel. Tid til vejret. Klip til vejret. Køge Gymnasium får snart æren af at være det første gymnasium i hele verden, der er en ilder. Stjerneeleven Ben Stiller er på rette kurs mod skolens højeste. Han har, lige siden han startede i 2013, imponeret alle på sin Biotech A Matematik A-linje. Han udtaler: Jeg synes, at der er for mange af min slags, der spilder deres... Det går snart ud. Der er afslutningsshow. 20. maj. Yes! Ja! Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.